Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Spillian. Lige til at starte ud med, så vil jeg gerne lige sige, at det er lang tid... det er ikke lang tid siden. Jeg ved godt, at der har været meget Pokémon her på det seneste, men det er simpelthen fordi, at når I sidder og ser det her lige nu, så har jeg fået reddet en visdomstand ud. Og det gør jeg simpelthen... Eller jeg har ikke fået den reddet ud, den skal åbenbart opereres mega nøje ud, for den sidder mega sådan... Så det har jeg lidt nøje over. Men det tror jeg ikke rigtigt, jeg skal have. Jeg tror bare, det er tankerne oppe i hovedet, men det er også lige meget, for det ikke det, vi skal snakke om. Men det er simpelthen derfor, fordi Pokémon det er lidt nemmere at filme, end at jeg skal sidde og forberede mega mange afsnit, fordi at når man får det hivet den der tand ud, så jeg ved med, at jeg kommer til at have sådan nøje over alt. Altså sådan, at jeg ikke rigtig har lyst til at sådan snakke sådan rigtigt. Og når man sidder og optager Minecraft i mange timer, så tænker jeg lige, at det er nok ikke den bedste kombi. Vi skal have åbnet nogle Pokémon-kort, og det er ikke bare hvilket som helst Pokémon-kort. Det er simpelthen de her nye Battle Styles, og det er heller ikke... Bare det, det er faktisk de her trainer boxes. Sådan en her, en single strike og en rapid strike. Er det ikke det der? Jo, er det ikke blå, der er rapid? Nu er faktisk lidt i tvivl. Men ja, det her det er simpelthen, hvor altså, man kan lige se her hurtigt om bagpå, at der er alt muligt i den her box. Jeg har åbnet sådan nogle her trainer boxes før, men det var bare med en Eevee. Altså de her Shining Fates. Det var faktisk det, der startede det hele. Jeg har i hvert fald åbnet de her booster packs før. Og da jeg bestilte dem der, så fik jeg åbenbart sådan to af dem her med. Og det er bare sådan nogle japanske kort her. Jeg tror, der er fem kort eller sådan noget her i. Jeg ved ikke, om der er en shiny eller hvad fanden det er. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, det er sådan nogle promo-ting. Men det skal vi selvfølgelig også lige åbne. Det kan være, at vi faktisk starter ud med det. Men det er simpelthen en Elite Trainer Box, og der er... Ja, jeg kan jo vise jer det, når det er åbent. Lad os prøve at åbne den her. Kæft, man, jeg har virkelig glædet mig til det her. Jeg har faktisk et identisk par, som jeg godt kunne tænke mig at have stående som display. Eller ikke display, men bare have til at stående og gemme. Men lad os lige starte på den her. Det er bare en helt normal box. Zip. Ja, den her, den skal vi også lige kigge på. Men ja, lad os lige vise den her, egentlig, fordi så er det lidt nemmere og lidt bedre kval. Det er simpelthen bare sådan en boks her, hvor der står Battle Style, Sword, Shield, og så er det den her Urshifu, den som vi har trukket i en video før, hvis den video selvfølgelig er kommet op, skulle den gerne være. Men ja, hvis man åbner den, så er der simpelthen bare lige sådan en lille manual her, eller Game Card Rules her. Det er sådan lidt stenere. Det skal vi ikke rigtig bruge til noget som helst. Men ja, de her kan man så store ens kort i, og det er i hvert fald noget, jeg kommer til at gøre, fordi at kort, de fylder helt vildt. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge den her til noget. Tænker jeg bare lige... Det første, det er de her sleeves, og jeg mangler faktisk sindssygt mange sleeves. Jeg bruger det her som sleeves lige pt. Og det er altså ikke særlig sjovt. Swing! Sådan her ser det ud, og de er faktisk ret cool. Så dem kommer vi 100% til at åbne. Eller bruge, hedder det. Så er der et kodekort. Og så er der de her, som bare er sådan nogle helt almindelige, sådan nogle, ja, energy cards. Dem har vi fandme så mange af, så de bliver altså bare, de bliver bare herinde. Så er der det her, som er sådan nogle opdelere, hvis man gerne vil have delt sin kort op. For eksempel i sådan en her, så kan man lige sætte for eksempel her. Agtigt. Ja. Jeg bruger dem faktisk ikke rigtigt, så ja, ved jeg ikke. Men her er der i hvert fald nogle røde terninger, og så nogle, ja, hvis man er poisoned, eller hvis man er... Ja, burned. Er det her blevet sådan noget hårdt plastik? Det føler jeg da ikke altid, det har været. Det ved jeg ikke, men det er i hvert fald sådan nogle. Og så har vi nogle damage counters her, og en terning. Så jeg kunne forestille mig, at den herinde er nok blå eller et eller andet. Og så er der faktisk 8 booster packs her. Sidste gang, jeg pakkede sådan en her op med Shining Face, der var der 10 i. Men jeg ved ikke, hvorfor der kun er 8 faktisk. Men det er fint nok. Dem tager vi lige og ligger herhenne. Lige herhenne til venstre for mig. Og se, så kan man lige bruge sådan en her. Som sådan lidt sådan en lille storage box. Ja. Nå, lad mig lige vise jer den her, fordi at det her det er sådan en player's guide, men der står også en masse andre ting. For eksempel her er der en masse kort her i, så man kan se, hvilke man kan få. Og så kan man sådan complete sættet og lige krydse af, hvis der er nogen, der mangler og sådan noget. Men der, jeg vil gerne lige vise jer de her kort herhenne, fordi det er jo dem, som vi selvfølgelig går efter. Vi vil jo gerne have de rigtig fede og seje kort, men der er dem her. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se dem, men I kan lige pause videoen lige nu. Eller afspil den igen. Den her, den har vi trukket før, så det er ret sygt. Der er også de her mega syge guldkort her. Det er fandme nice. Og jeg gad voldgodt at have den der Hound Doom. Så er der også nogle rainbow cards her. De er også mega fede faktisk. Og den her, den her Tyranitar, der ligger her og sover, fordi den har frodet alt for meget, det er simpelthen det kort, vi går efter. Det er det, jeg allerhelst gerne vil have. Men det her lille låg her, jeg kan sgu godt lige... Ja, det gør jeg sgu lige for videoens skyld. Jeg river den sgu lige op her. Låg. Der er der simpelthen noget artwork her. Få se. Rimelig sejt her. Tyranitar. Det er sådan en fed Pokémon. I må også godt lige se det her, hvis det er. Lige lynhurtigt. Hvis I kan. Sådan en der. Tyranitar. Her. Urshifu's Rapid Strike. Og her den som Single Strike.
fedt. Så kan vi jo lige pakke den blå op bagefter. Her er de her, meget hurtigt videre, men her er de her booster packs. Jeg tænker, fordi vi lige har åbnet en rød en, så skal vi selvfølgelig åbne en blå. Så jeg tænker, vi tager den her, og så kan vi åbne den røde, så når vi skal pakke den blå op. Fedt, lad os se. Eller hvad? Skal jeg gøre det omvendt? Nej, det er fint nok. Vi gør det sådan her. Og det her, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er simpelthen japanske kort, der er i den her. Så det bliver også rimelig spændende. Jeg har ikke særlig mange japanske kort. Jeg tror måske kun, jeg har 5 eller sådan noget. Og på de her japanske kort, der ser bagsiden også anderledes ud. Det ser ret sygt ud, faktisk. Jeg har altid godt kunne lide de japanske kort. Men, prøv at se. Rigtig cool, rigtig cool. Og jeg tænker bare, at vi prøver at åbne sådan her, eller vende den om her. Jeg ved ikke, om man skal gøre et eller andet one to the front, eller et eller andet. Men nu tager vi altså bare lige at gøre sådan her. Der er i hvert fald en Didi her. En Victor Bell. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men videre. En Horsey, den kender vi i hvert fald. Og så er der en... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Og ja, der var ikke rigtig noget. Jeg ved hvad, jeg tror så bare... Jeg tager sgu bare lige at åbne den her også. Jeg vil lige prøve her. Sådan der. Sådan en Pokémon, jeg kan fandme ikke huske, hvad den hedder. En Lickitung. Og en... den er reverse. Eller den er hollow. Og så tror jeg ikke, der er noget om bagved. Nå, men vi fik i hvert fald en hollow her i de her japanske små boosters her. De er meget sjove. Jeg tænker, at dem vi åbner i den her rapid... Nej, undskyld, single strike, de ryger så bare i de røde her. Så kan vi se, hvilke syge vi får. Om vi får flere gode i den... end den anden. Men lad os prøve. Og jeg ved ikke rigtigt, om de har nogen betydning med de her kort, eller sådan de der kodekort, eller noget som helst. Så der var en fire, og det var lige præcis det. Hvorfor er det, jeg aldrig nogensinde gætter? Jeg gætter altid på fire, til at starte med. Men fire, en carvine, rapid strike, det står lige deroppe. Det er nemlig det med de her nye kort. Der står enten single strike, eller rapid strike, eller så står der ingenting overhovedet. Og en sword, og en shieldbird. Så har vi en sizzly pete, en Baltoy, Timber, Corphish, Cagney, og en Heatmore Reverse Hollow, og så er der et Denski, der er en Bolton bagved den. Det var lidt en ærgerlig start, men der er 7 packs tilbage. Vi går simpelthen videre til næste pack. Det er fandme spændende, jeg har virkelig glædet mig til at åbne dem her. Også bare fordi jeg elsker sådan nogle her Elite Trainer bokse. Især fordi man får sleeves, og man får terninger med. Når man sådan har ens kort til at ligge her i, så fylder det ikke særlig meget. I forhold til, ja, hvis man har det i sådan en her, for eksempel. En tinbox, den fylder alligevel lidt. Og vi siger Psychic. Piss. Leaf Energy. Spewpa. Gliscor. Bruno. Remoraid. Cubone. Ponyard. Houndour. Jinx Rapid Strike. Og det her, det var en single strike Houndour. Vi kan se her. Og der var en Yamper i Reverse Hollow, og den er faktisk ret chilleren. Men er der noget om bagpå? Det er der fandme ikke. Satans. Værsgo, Yamper. Selvom jeg synes, du er lidt steneren. Okay, jamen altså, det går ikke så godt. Det er ikke så god start, men altså, vi kan jo nemt indhente hele lortet egentlig. Men vi siger Water. Hiss. Det var sgu en Thunder. Gliscor her. En Didi. Phoebe. En Didi, Phoebe. What? Sizzly Pete. Gleamiao. Den hedder Glamiao. Det var mig, der lige kogede her. Galarian Slowpoke. Yamper. Det var den, vi trak lige før. Murkrow. Det var det, den hed. Det er sgu rigtigt. Og en Luxio Reverse Hollow. Og hvad er der heromme? En Electrivire. Hold kæft, det går dårligt. Hvad fanden sker der for de pulls her? Nu har vi allerede trukket 3. Vi er sgu ikke engang halvvejs på ting. Altså, hvis vi ikke får et eller andet sygt nu, så ved jeg sgu ikke, hvad jeg gør. Men nu puller vi sgu lige den her Tyranitar, okay? Og vi siger... Fire. Ej, det var sgu en... Punch. Bruxius. Ej, hvor vel, jeg koger voldemar lige nu. Buffland. Bufferland. Earner Vitality. Lickitung. Zubat. Og det var sådan en hæklet Zubat. Jeg synes, den er boldgrin om den her, det her kort. Single Strike Mankey. Og en Galarian Slowpoke. Fomantis. En Mawile. Reverse Hollow. Og er der noget her? Det er simpelthen løgn. En Galarian Slowbro. Hvorfor er der er slet ikke noget? Kæft, jeg er uheldig. Nu er vi halvvejs, og vi har ikke fundet et V-kort endnu. Hvad sker der lige for det? 4 pakker tilbage i den røde her. Okay, kom så. Nu må der fandme godt lige være et eller andet. Og vi siger... Ja, vi tager sgu fire. Ja, det er fandme rigtigt, du. Det må betyde luck, okay? En Purugly. Tooljammer. Golbat. Kæft, stor mund. Frillish. Flipbug. En Roly-Coly. den ser syg ud, den her.
Chimeco. Er det sådan der? Chimeco. Ja, åbenbart. Onyx. Phalanx. Rapid Strike. Og en Stormjourner. Ej. For helvede, fald. Hvordan kan vi åbne 5 pakker på, pakker kort, og så ikke pulle et eller andet nice? Hvad fanden sker der for det? Jeg har faktisk heller ikke lige tjekket, om der er nogle Amazing Rares, eller sådan Secret Rares. Det burde jeg egentlig nok lige have tjekket op på. Der er 3 pakker tilbage, og jeg forstår ikke, hvordan vi ikke har pullet noget V-kort. Altså, bare et eller andet. Det har vi gjort lige der. Og vi siger Water. Åh, jeg har gættet 2 i streg nu. Water Energy. Ndidi. Phoebe. Hvad er det ikke? Anden gang i streg, det kommer lige efter hinanden. Og en Rapid Strike. Carnivine. En Zubat, Remoraid, Rapid Strike, Onyx, Mawile, Rapid Single Strike, og en Cherubi. Det ser meget sjovt ud, den her. Og en Vivillon, Reverse Holo, og så kom der noget, og den har vi. Pis. For helvede, har vi ikke den? Er alle kort? Jeg har virkelig pakket lidt kort op af de her, og jeg har den her. Hvad fanden sker der for det? Nå, nu har vi en duplikat. Det er sgu fint nok. Vi har 2 packs tilbage, og så kan det godt være, at vi lige puller et eller andet vanvittigt nu. Det er ikke fordi, at mit håb for det her, det er mega højt lige nu. Ej, jeg glemmer nu at gætte. Men Steel Energy. Single Strike Energy. Det er meget sjovt. Det har jeg sgu ikke set før. Rapid Strike. Luxio. Vi har en Durant. Den ser ked af det ude på en eller anden måde. Det ser lidt ensom ud, faktisk. Mr. Mime. Galarian. Fomantis. Ja, kæft, jeg er pissed. Jeg er så lidt pissed. En Spiro. Zubat, Cubone og en Reverse Holo Zubat. Det er faktisk ret nice. Og er der noget her? En Victini V-Max. Det er fandme i orden. Se, nu kom der fandme noget. Vi skal bare lige ind i varmen her. Vi skal bare lige fat noget. Men ja, den er faktisk mega fed, synes jeg. Den er jeg eddermame glad for, faktisk. Allersidste pack i den røde boks. Jeg synes godt nok, at vi har haft lidt dårlig held, men den her Victini, den er fandme fed, mand. Den er jeg faktisk sindssygt glad for, egentlig. Jo, nu kommer jeg til at se, det her det betyder altså noget godt, tror jeg. Det var ikke lige meningen, at jeg skulle se det. Men vi kører videre her, og vi siger græs. Det var sgu Psychic. Psychic Energy. Biro her. Vi har en Grumpig. Ret sygt design egentlig, faktisk. Det kan jeg godt lide. En Scroll of Scorn. Red Single Strike. Hvad fanden, den kan sgu skade noget, den her. Og en pass... Oh my god, de har navn nogle gange. Pack Drishrim. Og der er den her Echo igen. Og en Honedge, Horsey, Yamper. Og en Fan of Waves. Rapid Strike. Ret nice. Og... Okay. Det er fint nok. Det er en holo, men... Det var godt nok lidt... Det var ikke, fordi at det var noget at råbe særlig meget hurra for. Vi starter med at pulle sådan en Empoleon her. Rapid Strike og en Victini V-Max, hvilket er, altså, den er cool. Og en Orbital Holo, så... Altså, jeg kan faktisk godt lide det her design på den, fordi at det er sådan plain. Det minder mig sygt meget om nogle af de første Pokémon-kort og sådan noget. Så det er faktisk cool nok. 3 ud af 8. Det er lidt uheldigt, føler jeg. Victini, det var den, der vi gerne ville have. Altså, er det en af de gode at få? Jeg ved det ikke helt. Jeg har ikke undersøgt sættet særlig meget. Vi går videre, fordi vi skal nemlig unbox denne her nu, og det bliver fandme nede med spændende. Sådan der. Så kører vi den her ud, og det er egentlig det samme med, at der er noget artwork her om bagi, eller om på den anden side. Ja, det kan jeg se, det er, så det gider faktisk ikke til at flindes op. Men der røg lige den her bog ud her, som er ja, bare en blå bog, er præcis det samme, vi lige har set før. Er det ikke det? Jo, det er det sgu. Den der, den kunne fandme være nice at få. Single Strike Energy. Guld. Men ja, en blå bog. Nå, lad os lige se her. Selvom det nok 100% er det samme. Ja, det er det. Det er i hvert fald sådan blå her af dem. Væk med den. Player's Guide. Den har vi sgu set en gang før. Så har vi et kodekort. Så har vi vores energy cards her. Den gemmer vi. Og ganske rigtigt, så er de her terninger sgu blå her. Sygt nok. Dem kan jeg fandme godt lide. Og især dem her. De har sådan forskellige blå farver her. Og her igen de her. Og her er de her sleeves. Og jeg ved sgu ikke helt, om jeg kan lide de blå eller de røde bedst egentlig. Den er sgu fed nok. Den kan vi godt lide. Og her er der nogle delere, nogle rumdelere her. De er også meget cool. Dem kan jeg også bedre lide end de røde. Hernede i boksen er vores, ja, vores 8 booster packs også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lad os bare lige tage dem fra en ende af, ligesom igen her. Ligesom igen, eller... Men jeg håber eddermame, at der er lidt bedre luck med den blå boks her, end i frem for den anden. Water to the front. Yeah, jeg skulle til at sige water, men det er... Water energy. Morpigo, den er fandme syg, den er på Pigo der. En Durant. En Mustard. Ja, yeah, Single Strike Mustard. Ham der, rip rip. Pornyard. Single Strike Mankey. Sizzly Pete. Kører en Beltoy. Og en Timber. Og en Reverse Holo Heatmore igen. Hvad fanden? Var det ikke også det, vi fik i den første pakke?
Og er der noget her om... Det er der fandme ikke. En jelly sand. Yay! Okay, vi kører bare videre fra... eller med den næste pack her. Jeg synes godt nok, at der vi kører Darkness Energy her. Og en Bisharp. Okay, den har vi vist ikke, tror jeg. Weeping Bill. Det var sgu det, den hed. Phoebe. Som er der. Hun danser lige lidt. Murkrow. Single Strike. Tepic. Og en Honage. Electrabus. Det her, det kan jeg også godt lide. Baltoy. Og en Reverse Hollow Mankey. Og hvad siger vi her? Det var fandme en hollow. En Sanaconda hollow. Ej, det er sgu cool nok. En lille god hollow her lige til samlingen. Vi kører stærkt videre her med den næste. Forward to front. Og water piss. Det var sgu en leaf energy. Tower of Darkness. Single strike. Det lyder lidt nøje. Tower of Darkness. Åh, nu sker der noget vildt her. Corinna's Focus. Og det er en rapid strike kort. En Cargol. Eller Cargol. Ja, det tror jeg. Salandit, den kender vi. Det er sådan en lille modulerboks, Salandit. Roly-Coly, vent, er det... Det er udviklingen, eller underudviklingen til den her. Ligner det. Og en Esper, den ser meget sjov ud, egentlig. Ja, det ligner sådan en underudvikling til en Indeedee, jeg ved det faktisk ikke helt. Men Shinx, Rapid Strike, Blipbug, og en Indeedee. En Licky. 5 pakker tilbage, så der er masser af kort endnu til ligesom at kunne veje det hele op med. 3, 4, og vi starter ud med en Fire, og det er lang tid siden, vi har set det. Ja, pis. En Durant her, lille myre. Single Strike Mustard. En Cheryl her. Yamper. Glammeow. Glammeow. Og en Corphish. Jeg tror altid, den er sådan eller hollow, den her, men det er bare på grund af de der blomster. En Scatterbug. Cubone. Den er sej, den her. Reverse Hollow Houndoom. Doom. Den er fed, mens, eller single strike også. Er der noget om bagpå? Det er der fandme ikke. Hvordan kan vi være så pisse uheldige? Kom nu må der fandme godt lige komme noget luck. Altså, hvad fanden sker der? Punch Energy. Og vi kører videre til Rabbit Style Master. Cheryl her. En Heatmore. Electrabus. Og en Esper igen. Timber. Der er mange øre-agtigt. Galarian Slowpoke. En Corphish. Og en Galarian Slowpoke igen, bare Reverse Hollow. Og så har vi en Tyranitar. Fandme løgn. Det er fandme løgn. Hvad er det her? Jeg har aldrig nogensinde set noget så ringe. Hvad er det her? 3 pakker tilbage. Det kan jo godt være, at der er noget mega sindssygt i de her pakker. Man ved det jo ikke. Og vi siger Water. Ej, nu kom Fire sgu. Rapid Strike. Corinna Focus. Corinna's Focus. En Cargol. En Morpeko, der smider med skrald. Men det er fint nok, når det er et æbleskrog. Yamper. Ser nøje ud. Ikke sige den her. Ikke ser nøje ud. Murkrow. Salandit. Bellsprout. Og en Mean Foo. Rapid Strike. Og en Cheryl. Reverse Hollow. Og please bare et eller andet. Victory Bell. Nu er den her. Nu er der et eller andet mega fedt kort, okay? Skal vi ikke lige aftale det? Græs Energy. Nu glemte jeg at gætte. Men Scroller Swirls. Rapid Strike. Bufferland. En Crawdaunt. Min Fool, Rapid Strike. Og en Baltoy. Miss Galarian, Mr. Mime. Fomantis. Den ser lidt nøje ud, den her. Som om den har set et eller andet. Spiro. Den ser også lidt nøje ud, er det ikke rigtigt? Reverse Hollow Zubat, den har vi. Og nu... Hvad er det her? Vi prøver i hvert fald lige med den aller sidste pack her, og så må vi se, om der sker et eller andet mega sygt. Jeg håber eddermame, det vil være det fedeste lige nu, hvis der bare var et eller andet. Chancen for, at der er et eller andet-agtigt, det... Men vi siger Fire. Det var sgu en Thunder Energy. En Energy Recycler. Gerdur. En Cacturn. Okay, den ser lidt sjov ud. Timber. Og en... Åh, for helvede, den skammer lige lidt. Tepec, single strike. Glammeow, normal. En Silly Cobra. En Frillish. Og en Reverse Hollow Baltoy. Og allersidste, det her det er sidste chance for, at vi kan få et eller andet fedt, okay? Allersidste chance. En Drampa. Det glemte jeg lige at sige. Det var en helt normal Drampa. Jeg er totalt tom for ord, fordi at det eneste, vi har fået, som var fedt i den, var det her. Et holo-kort.
Sanaconda. De her i den røde boks. Og vi fik denne her i den blå boks. Vi fik en, vi allerede havde, og den her, den var ret nice at få. Men igen, hvad er det her for et lok? 4 kort ud af 16 pakker. 16 pakker? Sådan er det åbenbart, når man åbner Pokémon card sometimes. Det er jo sådan lidt det, der er med det. Nu har jeg fået hattehår. Men i det mindste, så har jeg da fået et eller andet. Men ja, lad mig lige vise jer noget her, fordi at det... Ja, fordi efter det her, så er jeg sådan lidt... Det var nemlig meningen, at jeg rigtig gerne ville gemme... Eller det er det egentlig stadigvæk, men jeg har faktisk også sådan en her. Og det er nemlig en Battle Styles boosterbox. Og det er faktisk meningen, at jeg godt kunne tænke mig at samle på de her boosterboxes lige pt. Altså bare sådan, når der kommer et nyt, så bare købe en til her stående, og så bare... Ja, bare have dem, og så bare have good old memories, og måske åbne dem om 10 år, eller måske sælge dem videre, eller et eller andet, jeg ved det ikke helt. Men der er 36 pakker her i. Altså, det vil sige, at vi har faktisk åbnet halvdelen af en boosterbox. Ej, det passer ikke. Det passer overhovedet ikke. Hvis vi havde 2 pakker mere, så havde vi. Det giver mig virkelig lyst til at åbne den her, men jeg ved ikke helt, om jeg skal gøre det, fordi det er alligevel, altså, nu har jeg alligevel brugt... Jeg har brugt 1100 kroner på at få de her 4 kort. Altså i princippet. Så tusind tak, fordi at I så med. Tak, fordi I så med. Peace. Vi ses.